HB Køge var pisket til at vinde hjemmekampen mod AGF på Seas Park i Herfølge, hvis de stadig skulle have forhåbninger om at blive oppe i Superligaen. Og det var til at få øje på indledningsvis, så pressede hjemmeholdet på at have en kæmpe mulighed til Martin Christensen, men han banker bolden langt over mål. Og 4 minutter senere, Marcel Rømer i et godt gennembrud forsøger at placere den over det lange hjørne, men Steffen Rasmussen fik med ind på stregen i AGF-målet. Det var ikke meget, man havde set toårsianerne indtil der, men så tager Søren Berg pludselig en tur ind i banen i stedet for ned ad linje, som man ellers havde gjort. God afslutning med venstrebenet. Retur for Morten Hostrup, og den sender Arne Johansson ind til 1-0-føring for AGF. Og dermed skete der faktisk ikke så frygtelig meget mere i første halvleg, så derfor springer vi til anden halvleg, som er 20 minutter gammel hjørnespark, og der er Simon Richter, der giver HB Køge nyt håb for udlignet med sin første sæsonscoring. Flot hovedstød, der går ind via den ene opstander. Og så pressede HB Køge på. Det gav omstillingsmuligheder til AGF. Her er det Arne Johansson igen. Forbi en modspiller, 2 modspillere, og så flat skud med det korte hjørne, og så fører AGF på ny med 11 minutter igen. Arne Johansson dobbeltmålskytte, præcis som Søren Larsen og Peter Ravlund havde været det tidligere i sæsonen i møderne mellem de to klubber. Og 4 minutter senere, så bliver HB Køges skæbne besejlet. Det er Osama Agadas, som også kom på måltavlen i midtugen imod Lyngby, som scorer til 3-1. Tredje scoring af den tidligere Brøndby-spiller i AGF-trøjen. HB Køge gav aldrig op, men tættere end det her forsøg fra Martin Christensen kom man ikke. AGF vinder med 3-1 og sender HB Køge ned i første division.